Jeg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen til dette inspirationswebinar, hvor vi i den næste times tid skal snakke meget mere om, hvordan du kan håndtere projekter i SuperOffice. Jeg hedder Camilla og arbejder hos SuperOffice i vores Customer Experience Team. Min rolle er at hjælpe jer med bedre anvendelse af jeres SuperOffice og sparring i forhold til at udnytte funktionalitet og muligheder bedst muligt. Så jeres SuperOffice skaber allermest værdi for jer. Jeg kommer selv fra kundesiden, hvor jeg var ansvarlig for virksomhedens marketing- og SuperOffice-løsning og har derfor arbejdet med programmet i nogle år, inden jeg kom til at sidde herovre på den anden side af bordet. Jeg har glædet mig utrolig meget til at inspirere jer her i dag med, hvordan I kan håndtere projekter i SuperOffice. Det, som vi skal igennem i den næste times tid, det er at først lige en kort introduktion til projekter, projektstyring og hvordan SuperOffice kan bruges som værktøj til håndtering af projekter. Og dernæst så vil jeg løbe igennem tre eksempler på, hvordan SuperOffice kan bruges til projektstyring af kontrakter, events og leverancer. Og til sidst en kort opsummering, hvordan I kan arbejde videre med projektstyringsværktøjet i SuperOffice, og så får jeg et par links med til videre inspiration med på vejen. Men allerførst, lige for at starte super kort, jamen så vil jeg tage med op i helikopterperspektivet og se på projekter og projektstyring i en overordnet ramme. For hvad kendetegner egentlig et projekt? Jamen, til at starte med, så lad os slå fast, at projekter er rigtig mange ting. Og ude i jeres virksomheder, så arbejder I måske med forskellige typer af projekter, som både kan involvere kollegaer fra forskellige afdelinger og eksterne parter, såsom kunder og leverandører. Og oftest kendetegnes et projekt ved, at det har en vis levetid, det løber over en bestemt tidshorisont, hvortil der er afsat en bestemt mængde af ressourcer. Og det kan være lige fra små, simple projekter på et par uger, for eksempel en e-mail-marketing-kampagne, til store, komplekse, som løber over flere år. For eksempel implementering af et nyt IT-system. Hvorfor arbejde med projekter? Oftest, når vi arbejder med projekter, jamen, så er det for at nedbryde en større mængde af opgaver i mindre dele, og som derved gør, at vi nemmere kan styre og har overblik over hele forløbet. Og hvad kan projektstyring så bruges til? Jamen, projektstyring kan altså bruges til at hjælpe dig med at være, hvad siger man, on track med dine projektaktiviteter og opfølgninger, så alle har et overblik over, hvor langt de er i projektforløbet, og at deadlines jo så overholdes. Nå, men hvorfor så snakke SuperOffice som et projektstyringsværktøj, i stedet for Excel-ark eller andre eksterne projektstyringsprogrammer? Kort sagt, så kan du med projektstyring i SuperOffice få mere kontrol over dine projekter, da du i forvejen har alt information på kunder, leverandører og samarbejdspartner samlet i SuperOffice. Ligger jeres projektdokumenter i mapper lokalt på jeres PC'er? Ved at samle dokumenter, aktiviteter og opgaver i SuperOffice, så er det nemt for alle teams at tilgå projektinformation, hvilket blandt andet sikrer, I er uafhængige af. For eksempel hvis en medarbejder bliver syg, jamen, så kan en anden nemt træde til, da hun nemt kan se, hvad er status på projektet. Får I fuldt op på projektopgaverne til de aftalte deadlines? En projektguide kan sikre, at vigtige opgaver og deadlines bliver udført på det aftalte tidspunkt. Og har alle teams i jeres virksomhed deres egen måde at strukturere og planlægge projekter på, jamen ved at arbejde med forskellige typer af projekter, jamen så bliver det nemt at standardisere dine projekter, og så sikres, at projektforløbene bliver strømlinet og ensartet på tværs af alle teams. Og i og med, at
Alle jeres salgsaktiviteter ligger i SuperOffice, så det er let tilgængeligt for alle at se aftalegrundlag på projektforløbet ved blot at koble projektet til salget. Og til sidst mangler ledelsen overblik over, hvor langt I er med projekterne. Jamen ved at hjælp af et udvalg, jamen så har ledelsen overblik over teamets, eller måske hele organisationens igangværende projekter, deres status og hvad der ligger som næste opfølgning. Som sagt, så de tre eksempler, som vi skal se nærmere på i det her webinar, det er kontraktstyring, hvordan du kan håndtere kontrakter med udløbsdato, opsigelsesvarsel, generelle kontraktvilkår og vigtige dokumenter. Så skal vi kigge nærmere på eventstyring, planlægning, koordinering, overblik over tilmeldte deltagere og de tilknyttede salgsmuligheder. Og til sidst så kigger vi på leverancer fra når udbuddet er vundet og overleveret fra salgsafdelingen, hvordan du så kan tilknytte de involverede parter, og hvordan du med opgavestyring og milepæle husker de her vigtige deadlines, der er i leveranceforløbet. Så lad os starte med at tage hul på det første eksempel, nemlig kontraktstyring. Kontrakter med kunder og leverandører er det forretningsmæssige og juridiske omdrejningspunkt for mange virksomheder, og det er det måske også fordi, for det kan eksempel være kontrakter for aftaler og services, såsom samarbejdsaftaler, udbud, service på kaffemaskinen eller abonnementer på IT-løsninger. De fleste kontrakter skal jo af og til fornyes, da de har en udløbsdato. Og afhængig af opsigelsesperioden, så kan man så regne ud, jamen, hvornår genforhandlingen af kontrakten den skal ske. Så ville det ikke være smadret smart at kunne være forberedt og sikre sig, at kontrakten med kunden bliver genforhandlet i den rette tid? I stedet for løse papirer i ringbind eller mundtlige aftaler, som kan gå i glemmebogen, jamen, så kan du samle alle juridiske dokumenter, aftaler og aktiviteter omkring dine kontrakter i SuperOffice. Kort sagt, jamen, så kan projektstyringsværktøjet i SuperOffice hjælpe dig med at få overblik over alle virksomhedens kontrakter ved at samle alle de juridiske dokumenter, aftaler og korrespondancer et sted, så de nemt kan findes frem igen. Og strømline, procedurer og løbende opfølgninger, som for eksempel varslinger, reguleringer eller genforhandling, hvornår kontrakten udløber, så de huskes i forhold til de deadlines, der ligger. Og samle alle de involverede parter, som er en del af kontraktstyringen, så ansvarsområder og opgaver, de bliver synliggjort. Nå, men lad os tage et kig på eksemplet. Som du kan se her, så har jeg udfyldt et projektkort og indtastet de informationer for kontraktstyringen, som skal være tilgængelige på projektkortet. Og nogle af felterne her på projektkortet, jamen, dem vil jeg gerne lige fremhæve, og det er her i det øverste felt, der har jeg indtastet navnet på projektet, der har jeg skrevet nummeret på kontrakten, en kort beskrivelse af, hvad kontrakten omhandler, og så navnet på kunden, som kontrakten vedrører. Så er projektkortet nemlig nemt at søge frem igen undervejs under kontraktstyringsforløbet eller på et senere tidspunkt. Hvis der er nogle kontrakter, som du arbejder mere med end andre, jamen, så kan du med fordel markere dem som favoritter ved at klikke på stjernen heroppe i højre hjørne, så den bliver gul, og så vil de her blive endnu mere fremhævet og kan nemmere søges frem på sidepanelet og i navigatormenuen under projekt. Så de tre nederste felter her på projektkortet, kontrakt, udløbsdato, opsigelsesvarsel og tidspunkt for genforhandling, der har jeg været over i administratormodulet og sat dem ind her. Så de personer, som er involveret i kontraktstyringen, de kan nemlig nemt se, jamen, hvilke aftaler er der indgået på den her kontrakt. Og udover at det er godt at have for ligesom at have et synligt overblik, jamen, så kan informationen også bruges til at lave et udvalg.
Og det vil jeg vise lige her. I det her eksempel har jeg lavet et udvalg, som viser de kontrakter, som står til at skulle genforhandles i næste måned. Heroppe på tandhjulet i højre hjørne, jamen, der har jeg valgt de kolonner, som skal vises for netop det her udvalg. Og det er blandt andet felterne kontrakt, udløbsdato og opsigelsesvarsel og kontrakttidspunkt, da de her felter de er ret vigtige information for kontraktforløbet. Et lille tip. Ved at du så sætter flueben ved gennem kun kolonner ved det aktuelle udvalg, jamen, så vil det netop være disse kolonner, som vises lige meget, hvem af dine kollegaer, som kigger på det her udvalg. Så det er ret smart, da det er nogle vigtige informationer, og de må ikke gå tabt, og så kan alle se de her informationer, når de kigger på udvalget. Så en idé til, hvordan du så kan arbejde med det her udvalg, det er, at du har dit udvalg åbent herover i dit sidepanel i højre side, og valg den panelvisning, som hedder udvalgsmedlemmer, og valg udvalget. Så bliver listen med alle de kontrakter, som skal genforhandles i næste måned, vist. Hvis du så gerne vil se flere informationer på kontrakterne, for eksempel hvad der er lavet aftaler for at kunne genforhandle, så et lille tip er, at hvis du klikker på en af kontrakterne, så kan du få detaljer og alt information for kontrakten vist over på projektkortet. Og så vil jeg lige fremhæve, som du kan se, så er tidspunktet for genforhandling netop det her felt på projektkortet, som jeg lavede over i administratormodulet og sat ind og har sat op i mit udvalg her. Så ved at lave den her type af udvalg og arbejde med det, jamen, så er du hele tiden på forkant og kan sikre dig, at du får startet genforhandlingsdialogen med kunden, inden at kontrakten den udløber. Når du arbejder med et kontraktstyringsforløb, som strækker sig over en lang periode, og det kan være flere år, jamen, så kan der komme til at ligge en hulens masse aktiviteter og dokumenter under aktivitetsfanen her. Det kan være mailkorrespondancer, dokumenter, aftaler, referater for møder, juridiske papirer osv. Og det kan hurtigt blive lidt uoverskueligt, når listen er rigtig lang, og der er et eller flere dokumenter, som du så gerne vil finde frem. Og en måde, hvorpå du så nemt kan få overblik og håndtere dine dokumenter, det er ved at bruge den her grupperfunktion. Og det vil jeg lige vise, hvorfor den er ret smart til at få struktur på alle dine dokumenter. Så hvis vi hopper videre her, så står jeg stadig på aktivitetsfanen og har klikket på tandhjulet i højre side og aktiveret gruppering herop. Hvis du ikke har bemærket eller set denne her funktion før, jamen så er det fordi, den faktisk lige er kommet med i den nye SuperOffice generation 9. Så det er en nice feature, der er kommet med der. Så når man arbejder med sin lange liste af aktiviteter, jamen så kan jeg trykke på den eller de felter, som jeg gerne vil gruppere aktiviteterne efter op i den øverste bjælke. For eksempel hvis du arbejder med mange forskellige funktioner af kontrakter og vil gerne vil finde den seneste frem, jamen så kan du hive type op i bjælken her. Og så vil de forskellige dokumenttyper blive inddelt i mapper, hvor du herunder kan se alle de kontrakter, der ligger samlet her. Så det er ret smart, for i stedet for at skulle ud i arkivet og lede efter det rigtige ringbind og bladre ringbindet igennem for at finde den rigtige kontrakt, jamen så kan du nemt søge netop den eller de aktiviteter frem ved hjælp af den her grupperfunktion. Men for sådan, hvis man får allermest gavn af funktionen her, jamen så er det vigtigt, at I er gode til at få arkiveret de her aktiviteter med de nødvendige informationer. For eksempel at få givet de forskellige aktiviteter den korrekte aktivitetstype og arkiveret mailkorrespondancer på projektet og på det rette firma og person.
En sidste ting i det her eksempel, som jeg gerne vil vise, er, hvordan du kan få overblik over alle de personer, som er involveret i kontraktstyringsprocessen. Det kan både være interne for din egen virksomhed og eksterne, for eksempel for kunden. Under projektdeltagerfanen, der kan du tilføje de personer, som er en del af kontraktstyringen, så ansvarsområder og opgaver, de bliver synliggjort. Men også en vidensdeling, for eksempel hvis nye medarbejdere, de skal involveres senere hen i projektet. Du kan tildele projektdeltagerne en funktion, så det er tydeligt, hvilke roller de alle sammen har i kontraktstyringsforløbet her. Og udover at projektdeltagerne er synlige her på projektkortet, jamen så kan du også se dem over på person- og firmakortet, hvilke projekter firmaet eller personen den er tilknyttet. Så, og det gør det nemlig nemt at få overblik over, hvilke kontrakter du har indgået med netop det her firma. Og i det her eksempel, jamen så står jeg på Tivolis firmakort, og under projektfanen kan jeg så se, hvilke servicekontrakter, som jeg har indgået med Tivoli. Og ved at have tilføjet kolonnerne her, kontrakt, udløbsdato, opsigelsesvarsel og tidspunkt for genforhandling herunder på projektfanen, jamen så har jeg også overblik over og kan hurtigt se, hvornår mine kontrakter med den her kunde den udløber og eventuelt skal genforhandles. Så det var et eksempel på, hvordan SuperOffice kan bruges som projektstyringsværktøj i forbindelse med kontraktstyring. Så hvis jeg lige skal summere op det, som jeg har været igennem i det her eksempel, jamen så kan du nemt i SuperOffice håndtere dokumenter. Det kan være juridiske dokumenter, forskellige versioner af kontrakter, aftaler, møder, mailkorrespondancer. Deadlines noteres, så vigtige opfølgninger, såsom udløbsdato og dato for genforhandling, de huskes. Og ved hjælp af et udvalg, jamen, så kan du nemt lave en samlet liste over de kommende kontrakter, hvorpå det er tid til at skulle genforhandles. Så du husker at følge op, og så også få dem forlænget, hvis du skal det. Og ved at tilknytte de involverede parter, det kan være de interne ressourcer og dem for kunden til projektet, jamen så har du overblik over ansvarsområder og roller i hele kontraktstyringsforløbet. Og ikke mindst den her vidensdeling på tværs af teams og afdelinger. Nå, vi hopper videre til det andet eksempel, hvor du kan bruge projektstyringsværktøjet i SuperOffice. Og det er i forbindelse med planlægning af events. Måske deltager I på messer rundt omkring i hele verden, hvor I har en stand. Det kan være fysiske messer eller virtuelle messer, som man må sige er blevet populær i de her tider. Eller måske afholder I faglige seminarer, webinarer eller konferencer for jeres kunder og samarbejdspartner. Eller måske I selv står for at arrangere firmaets fester og arrangementer for kollegaerne, for eksempel den årlige teambuildingsdag. Jamen, så vil jeg lige vise, hvordan SuperOffice kan bruges til håndtering af events. Du kan bruge værktøjet til planlægning og koordinering af eventet fra den indledende opstartsfase. For eksempel, hvis det er en messe, du skal deltage på, så booking af standen og design af stand til koordinering og opgaver blandt dig og din kollega under udførelsen af messen, og efterfølgende opfølgning, for eksempel med en e-mailudsendelse til alle, med et, som besøgte standen, med et tak for besøget på standen her. Så kan du samle praktisk information, som er relateret til eventet, såsom dokumenter, mailkorrespondancer, mødeaktiviteter osv., hvilket giver dig en transparent vidensdeling blandt dig og dine kollegaer, som er involveret i eventet. Og så kan du få overblik over tilmeldte deltagere. Det kan være kunder, oplægsholdere, samarbejdspartnere og leverandører. Og til sidst tilknytte dine salgsmuligheder, som er genereret fra eventet. Det kan være, at du har nogle KPI'er i forhold til, hvor mange leads og salgsmuligheder, du skal have med hjem fra messen. Jamen, så ved at koble salgene til eventprojektet, så har du et målbart billede af det reelle udbytte af dit event. Nå, men lad os tage et eksempel på et event.
nemlig et webinar, ligesom det her. Så her der har jeg udfyldt et projektkort og indtastet de informationer for mit webinar, som skal være tilgængelige på projektkortet. Og i feltet for navnet på projektet, jamen der har jeg skrevet datoen for afviklingen af webinaret og noteret kort, hvad det handler om, så jeg nemt kan søge det frem igen. I det her webstedfelt, der har jeg indtastet webadressen med tilmeldingslinket til formularen, og i tekstfeltet her, jamen der har jeg skrevet en lidt mere udførlig beskrivelse af webinaret og indholdet, end det, som stod oppe i overskriften. Jeg har valgt projekttypen webinar, da jeg har lavet en projektguide til netop den her projekttype, som skal hjælpe mig med at huske de forskellige opfølgninger og opgaver, som jeg skal igennem i de forskellige faser. Du kan selv lave så mange forskellige projekttyper, som du vil, og så koble dem på en projektguide, hvor du så også helt selv kan definere, hvilke faser, der skal være, og herunder, hvad for nogle aktiviteter og dokumenter, der så skal ligge. Så lige nu, i det her eksempel, der står vi på status på planlægning, men jeg vil lige vise, hvordan statuserne kan hjælpe med at strukturere og skabe overblik over hele projektforløbet. En projektguide er et enormt effektivt redskab til at hjælpe med at strukturere eventet, så opgaver, aktiviteter og opfølgninger de sættes i system. Så du kan glemme alt om noter på krøllet post-it og utydeligt skrevet opgavelister i en notesblok og ustruktureret Excel-ark. Med den her projektguide, jamen, der sikrer du dig, at du får udført opgaverne i den rigtige rækkefølge inden for de angivne faser. Så du husker de vigtige deadlines, og samtidig så har du også overblik over, jamen, hvor langt er du i det her planlægningsforløb. Som jeg også viste i det forrige eksempel, jamen, så ligger alle opgaver, aktiviteter og dokumenter osv., som er tilknyttet det her projekt under detaljekortet aktiviteter. Og det er her al information er samlet, som er relateret til det her eventprojekt. Der kan både se de udførte og de ikke udførte aktiviteter, og aktiviteter, som både er oprettet via projektguiden, som jeg snakkede om, men også andre dokumenter, såsom mailkorrespondancer. Og det giver et enormt godt overblik over al aktivitet, og så er det jo også tilgængeligt for alle i dit team og kollegaer i de andre afdelinger. Under projektdeltagerfanen, der ligger alle de personer, som har tilmeldt sig mit webinar. Og det er ret vigtigt, at jeg har styr på og overblik over alle tilmeldte, der jeg blandt andet skal kunne sende mail ud til dem alle med et login-oplysning til webinaret, men også efterfølgende kan sende en e-mail-udsendelse med blandt andet det optaget webinar. Så deltagerne har tilmeldt sig webinaret via en webformular, som ligger på mit website, og den ser sådan her ud. Så den her tilmeldingsformular har jeg designet over i marketingsmodulet og lagt ind via et JavaScript på mit website. Og jeg har selvfølgelig sørget for, at formularen skal behandles ved, at personen, som udfylder formularen, netop bliver tilføjet projektet for mit webinar her. På den her måde så får jeg automatisk alle deltagerne ind og lægger direkte på projektdeltagerfanen på projektet. Men når det så er sagt, så kan du også sagtens tilføje projektdeltager manuelt. For at tilføje en ny projektdeltager til projektet manuelt, jamen, så skal du klikke hernede på tilføj-knappen nederst i venstre hjørne. Og så får du sådan en her boks frem, hvor du så kan tilføje manuelt den eller de personer, som allerede ligger i SuperOffice. Og du kan give dem en ønsket funktion for deltageren, så du kan se, hvilken rolle personen har. Og husk at trykke OK her. Og så vil den eller de personer, som
så blev tilknyttet her til projektdeltager for webinaret. Så farvel til uoverskuelige deltagerlister i forkromede Excel-ark, hvor du løbende skal sørge for at opdatere, så den nye, som melder sig til, kommer ind. Jamen, så viser SuperOffice her automatisk, når nye personer har tilmeldt sig via tilmeldingsformularen. Men når det så også er sagt, så er et lille bonustip, hvis du af en eller anden grund har behov for at skulle efterbehandle din deltagerliste i Excel, jamen så kan du nemt eksportere deltagerlisten til Excel, og du trykker bare på eksporter. Den er kommet frem, kunne jeg se. Og de kolonner, som du så valgte, vil komme over og ligge over i dit Excel-ark. Det sidste, som jeg gerne vil inspirere med i det her eksempel, er forløbet efter, at webinaret er afholdt. Så lad os nu forestille os, at jeg har været igennem min to-do-liste i planlægningsfasen. Som du kan se, er den her fase, den er så blevet grøn og har fået et flueben. Jeg har afholdt mit webinar med stor succes og kan nu flytte status fra udførelse til sidste fase i min projektguide, nemlig afrunding. På projektguide-fasen kan jeg så se, at der ligger en opfølgning, som jeg skal huske efter webinaret er afviklet. Og den vil jeg lige kigge lidt nærmere på. Og i den, der står der nemlig, at jeg skal huske at sende en e-mailudsendelse ud til alle deltagerne, som deltog på webinaret. Og da alle deltagerne på webinaret netop ligger inde i SuperOffice med deres mailadresser, jamen så kan jeg nemt udarbejde og sende sådan en e-mailudsendelse afsted via marketingsmodulet. Så jeg har været inde i marketingsmodulet og designe og opsætte min e-mailudsendelse, som jeg efter afviklingen af webinaret har sendt afsted til alle deltagerne. Men en ting, som jeg lige vil fremhæve ved den her udsendelse, det er, at jeg har jo lagt et link ind her, som hvis man klikker på det, hvis man er interesseret i at ligesom booke en salgskonsulent til at hjælpe en med at komme videre med det, webinaret nu handlede om, jamen så har jeg jo også sørget for, at når man trykker på det her link, så genereres der en opfølgning i salgskonsulentens kalender, om at hun skal tage kontakt til kunden for at aftale nærmere. Så når min salgskonsulent har snakket med kunden og aftalt, hvordan hun kan hjælpe ham videre med den forespørgsel, han nu har, jamen så opretter konsulenten et salg i SuperOffice og tilknytter salget til det her projektwebinar. Så under salgsfanen, jamen, der kan du se alle de salg, som er koblet på projektet. Og du kan derved se, hvor mange og hvilke salg, der er genereret på baggrund af webinaret. Det giver nemlig et reelt målbart billede af det reelle salgsudbytte fra dit webinar. Jamen, det var egentlig et eksempel på, hvordan SuperOffice kan bruges i forbindelse med planlægning af et webinar eller et event. Så hvis jeg lige skal opsummere det, som jeg har været igennem, jamen så koblede jeg projektguiden webinar sammen med en altså projekttypen webinar sammen med en projektguide, som hjalp mig med at huske alle opgaver, aktiviteter, opfølgninger, som jeg skulle igennem under planlægningsforløbet for webinaret. Og en webformular på mit website, den hjælper med at administrere tilmeldte deltagere på webinaret, så de automatisk kom ind og ligge direkte på projektet i SuperOffice. Og det gav mig et overblik over alle tilmeldte og gjorde, at jeg nemt kunne sende en e-mailudsendelse ud til alle efter afviklingen af webinaret. Og til sidst så kom de salg, som blev genereret på baggrund af webinaret, ind og ligge på projektet, så alle kan se det reelle salgsudbytte af det her event. Så i det her eksempel kan man vist roligt sige, at funktionaliteterne i SuperOffice på tværs af salg og marketing, jamen, de blev effektivt udnyttet.
Det tredje og sidste eksempel, som jeg gerne vil vise, hvor du kan bruge projektstyring i SuperOffice, er i forbindelse med håndtering af leverancer. Leverancer kan jo være levering af en større varemængde eller ydelse, som ens kunder har bestilt eller har købt. Måske du er en ordreproduceret produktionsvirksomhed og afsender dine fysiske produkter til dine kunder eller distributører rundt omkring i hele verden. Eller måske du sælger konsulentydelser eller en anden form for arbejdskraft og allokerer de rette fagkyndige medarbejdere ud på tidsbegrænsede kundeopgaver. For eksempel som vores konsulentafdeling her i SuperOffice, eller hvis du er montør, elektriker eller murer og står for servicebetøg ude hos dine kunder. Så kort sagt, så kan projektstyring i SuperOffice bruges til professionelt at håndtere mange forskellige typer af leverancer. Men fælles for dem alle er, at du kan tilknytte salget til de solgte varer eller ydelser, så du kender den præcise varemængde eller bestemte ydelse, som kunden har købt, og hvornår den her så forventes leveret. Styring og tildeling af ressourcer, da alle involverede projektdeltagere er tilknyttet projektet, så ansvar og godkendelser de kan allokeres ud til den rette. Og samle nødvendige dokumenter, opgaver og aktiviteter, som er relateret til leverancen, såsom fragtbreve, certifikater og mailkorrespondancer. Og nedbryde projektet med milepæle, så bestemte opgaver, f.eks. beslutningspunkter eller ansvarsoverdragelse bliver husket og fuldført i den rigtige rækkefølge i forhold til de aftalte deadlines. Og til sidst, koordinering, planlægning og gennemførelse af forsendelse, så varerne eller ydelsen kommer afsted til kunden til den aftalte tid. Nå, men lad os tage et eksempel. Mit salgsteam har været i gang og har fået en ordre i hus fra en kunde, som så skal leveres. Jeg har oprettet et projekt med samme fremgangsmåde, som jeg viste i de to forrige eksempler, men inden vi hopper over til projektet, så vil jeg allerførst lige vise, hvordan du tilknytter salget til projektet. Så jeg står her på salgskortet over det vundne salg og tilføjer så projektet, som jeg har lavet for leveranceforløbet. Så når jeg skal arbejde videre med leverancen, så kan jeg altid gå tilbage og se præcis, hvad mit salgsteam har solgt ind til kunden, hvilke aftaler der ligger, dokumenter, aktiviteter og opgaver, som ligger på salget. Og det giver netop den der nødvendige information for at kunne levere det forventede til kunden til den aftalte tid. Så jeg hopper lige nu over på det projekt, som netop tilknyttet til salget lige før. Og jeg vil lige vise alle de salg, som er tilknyttet projektet herinde under salgsfanen. Og det her det giver et nemt overblik over, hvilke aftaler og salgsaktiviteter, som er indgået med kunden. Og du har dermed et overblik over, jamen, hvad der er solgt ind på det her projekt, og hvor langt er I i salgsforløbene. Ud fra projekttypen leverance, jamen så er der angivet en projektguide, som skal hjælpe med at få overblik og struktur på projektforløbet. Første fase her i guiden, jamen den er allerede udført i det, salgsteamet har solgt produktet ind til kunden. Så en idé kunne være, at salgsteamet oprettede projektet her, de fik sat et flueben i ordre bestilt, jamen så ens kollega, som skal drive projektet, de ved, at nu kan de gå i gang med leverancen. Så i det her eksempel kan jeg derfor med det samme markere solgfasen som udført, og så rykke videre til næste fase i projektguiden, som er produktion. I det her eksempel, jamen, der har jeg ikke mit produkt liggende på lageret, så teknisk afdeling skal i gang med at få kollegaerne i produktionen i gang med at producere det korrekte antal produkter til kunden. Så koordinering og planlægning af produktionen, jamen det bliver struktureret i et delprojekt, som kommer til at ligge under mit leveranceprojekt her.
Så lige til at starte med, så vil jeg fortælle lidt om, hvordan du kan arbejde med flere projekter i SuperOffice, som er tilknyttet hinanden. Altså, hvordan du kan arbejde med et hovedprojekt, og under det her, der ligger der en række delprojekter. Du kan have så mange delprojekter, som du vil, linket herinde under hovedprojektet, og de vil alle sammen ligge herinde under links-fanen. Og i det her eksempel, jamen der er projektet for leveranceforløbet mit hovedprojekt. Og derudover har jeg et delprojekt til at styre forløbet omkring produktionen. Jeg har også et andet delprojekt til at styre forløbet for udviklingen af et softwareprogram til de her generatorer. Og det her, det er jo så bare et eksempel på, hvordan du kan strukturere mere komplekse projekter, så du har nedbrudt nogle af delene i nogle mindre delprojekter, som du så har liggende inde under det her store hovedprojekt. Så hvis vi lige hopper tilbage til projektguiden, hvor vi kom fra, jamen så når kollegaerne i produktionen har meddelt, at produktionen den er færdig, så kan arbejdet omkring leveringen af produktet, det kan starte. Produktet er pakket i forsvarlige kasser af kollegaerne ude på lageret, og når forsendelsen af produktet er koordineret i forhold til produktmål og afsendelseskrav til leveringsmåden, så kan der bestilles transportfirma, så kan hente produktet fra virksomhedens lager og køre det til kundens leveringsadresse. Og læg mærke til, at nødvendige dokumenter, såsom fragtbreve, pakke, følgeseddel, certificering, de er også udfyldt og ligger tilgængelige her på projektet. Så slutdato og næste milepæl bruges i det her eksempel til at angive tidspunktet for, hvornår produktet skal være leveret hos kunden. Og næste milepæl er så derfor de dage, som transportfirmaet skal bruge til afsendelse. Så når produktet er sendt til kunden, jamen så kan jeg sætte fluepind ved. Opgaven er fuldført og hoppe videre til sidste fase i projektguiden, nemlig afslutning. Inden at jeg kan afslutte projektforløbet helt, så skal der lige bookes en tid i serviceteknikernes kalender til eftersyn af produktet. Læg mærke til, at den her aktivitet den er angivet som en milepæl i projektguiden. Og det er den her, lille sorte firkant, den indikerer. Og det vil sige, at den skal altså være udført, før at projektet sådan endeligt kan afsluttes. Og jeg har jo lavet et ekstra felt her med serviceteknikernes navn, så kan jeg se, hvem det er af teknikerne, der er tilknyttet den her kunde, og derved så også skal lave det her service eftersyn. I det her eksempel, der køres der service eftersyn efter et år, og SuperOffice kommer sig selv op og foreslår, at aftalen det skal være samme dato, som produktet blev leveret, bare året efter. Og opfølgningen den er tilknyttet kontaktpersonen for kunden, projektet og salget, så kan serviceteknikerne altid kigge tilbage og se aftaler, aktiviteter, opgaver og de her relevante dokumenter, som ligger på den her sag. Og så har jeg selvfølgelig også sørget for at gøre serviceteknikeren til ejer af den her opfølgning, og det gøres under detaljefanen, så aftalen kommer op og ligger i hans kalender. Når aftalen for servicebesøget det er gemt, så når serviceteknikeren har været ude hos kunden om et år og lavet sit serviceeftersyn, så kan han sætte flueben ved fuldført opgave og så endelig afslutte projektet. Men sker der så det, at der for eksempel kommer en fejl på produktet inden det her serviceeftersyn efter et år, jamen så kan kunden til enhver tid kontakte vores serviceafdeling for at meddele en reklamation eller andre typer af fejlmeddelelser. Under SuperOffice servicemodulet kan serviceteknikeren så svare kunden og drible videre på den her sag.
Men herinde, her på projektkortet, kan alle så se, også selvom de ikke har en Super Office Service licens, hvilke servicesager, der i øjeblikket ligger på den her kunde. Hvad status er, og hvem fra serviceteamet, der er ansvarlig for sagen. Vores servicetekniker her, Mads Andersen, er ansvarlig for at drive servicesagerne på den her kunde, så han er sat på som ejer, og vil derved få sagen op i sit dashboard i SuperOffice Service-moduler. Men alle kan se og læse sagerne, hvad det er, de drejer sig om, ved at klikke på den enkelte sag under fanen med sager. Så udover at alle SuperOffice brugere nemt har adgang til samme information i én platform, jamen så forstærker det her jo også kunderejsen, da alle kan se henvendelser, korrespondancer og tidligere dialoger med kunderne, og kan dermed yde den rette og den bedste service, man nu gerne vil til sine kunder. Det sidste, som jeg gerne vil vise i det her eksempel, er, hvordan du kan få overblik over alle involverede parter, som er en del af leverancen. I det her eksempel er der mange forskellige parter involveret. Der er blandt andet teknisk afdeling, produktion og lager og administration involveret her fra min virksomheds side. Og for kunden af, jamen der er der en teknisk projektleder og en site manager, der er inddraget. Så selvom at listen af deltagere i projektet godt kan være lidt langt, jamen så ved at bruge funktionsmulighederne her, jamen så kan du lettere få overblik over, hvilke opgaver og ansvarsområder, som den enkelte er tildelt, og kan nemmere styre og tildele ressourcer for projektet. For eksempel ved at overdrage ansvaret til en anden i forbindelse med en godkendelsesprocedure. Det var et eksempel på, hvordan SuperOffice kan bruges som projektstyring i forbindelse med styring af leverancer. Så det, som vi var igennem, det var, at en projektguide kan hjælpe dig med at koordinere, planlægge, hjælpe dig med koordinering og planlægningen og forsendelsen, så produktet eller ydelsen kommer afsted til kunden på det rette tidspunkt. Og ved at nedbryde projektet i de her milepæle, så er du overblik over, hvilke bestemte opgaver, opfølgninger og dokumenter, som skal være fuldført på det rigtige tidspunkt. Og til sidst, så ved at tilknytte de her involverede parter til projektet, jamen så ved du præcis, hvem der har ansvaret og udfører hvilke opgaver under hele projektforløbet. Det var egentlig det, som jeg havde at fortælle omkring projektstyring i SuperOffice. For lige at få sat en krølle på hanen og få samlet alt op, som vi har været igennem på det her webinar, jamen, så kan du bruge SuperOffice til at få bedre kontrol over din virksomhedsprojekter ved at sikre, deadline huskes og vigtige milepæle bliver udført i rette tid. Det er nemt for alle i virksomheden at tilgå alt information omkring projektet, så alle har, fordi de alle sammen har adgang til den samme information i én platform. Og ved at en form for standardisere de forskellige projekttyper af projekter med projektguides, jamen så bliver det lettere at forenkle projektforløbet. Og til sidst, så kan et udvalg, det kan give dig et overblik over alle igangværende projekter, deres status og de næste opfølgninger, der er. Så om lidt, der åbner jeg for chatten, men inden da, så vil jeg lige inspirere med nogle links til vores inspirationsvideoer og videoguides, som ligger på vores community, til hvordan projektstyring i SuperOffice er sat op. Vis nu guidesene her, de er super gode at tage frem, når du sidder med det og skal sætte projektstyring op i din egen SuperOffice. Og til sidst har jeg også lagt et webinar ind den 14. januar, som afholdes sammen med vores app-partner Rejsecentrum. På webinaret dykker vi et spadestik dybere ned i forhold til kontraktstyring. De fortæller om deres spritnye app til håndtering af det. Så det giver meget fint overlap i forhold til det her webinar.
Til sidst så vil jeg lige nævne, at du skal holde øje med din mailindbakke. Min søde kollega i marketing, de vil efterfølgende sende mail ud med præsentationen og optagelsen her ved webinaret. Og i den her mail, der vil der så også være et link. Vi stræber jo hele tiden efter at blive endnu bedre til at afholde de her webinarer, så vi vil hjertens gerne høre fra dig, og det gælder både ris og ros. Nu er der bare at sige, at vi stopper optagelsen, og jeg åbner for chatten. Så det er nu, at du skal til tasterne for at stille dit spørgsmål.